fortalte til rapporten, at det var Arne og Svend, der har haft det under behandling. Jeg kender ikke det. Jamen, I kunne set sammen på postillonen. Mm. I sad sammen i en krog. Jeg kan ikke huske nok, at jeg var meget fuld. Hvis det ikke var Arne og Svend, hvem var det så? Hvem? Ja, der snittede i dig og brækkede din ribben. Jeg faldt på trappen og skældte mig i bøjeflaske. Jeg var meget fuld. Det står der ikke noget om i rapporten? Nå, de tager ikke spiritusprøve på mig. Det kan du godt huske. Jeg husker titlen. Kan du godt lide, når de snitter i dig? Det handler også om andres sikkerhed. Ja, nemlig. Du forstår ikke en skid, hvad? Nej. Vil du have en kop kaffe? Jeg kan lige have en bajer. Ja. Eller to retter varm mad, ikke? Jeg kunne så også godt trænge til en bajer. Vi får dem jo. Mad eller uden din hjælp. Og håbentlig inden de laver flere ulykker. De var jo lige ved at slå dig ihjel, mand. Ja, vi kan da være ligeglade. Det er jo jeres kone og jer, de snitter i. Tror du, det er mere sundt for mit kone, hvis jeg ikke kommer en god historie til dig? Ja, det tror jeg faktisk. Det tror jeg ikke. Nej. Det vil jeg godt for mig. Hans mig? Ja. Hvem var det? Jeg ved ikke. Hansen? Ja? Hent ham. Jeg har ikke mere brug for ham. Okay.